Willkommen zu den Herrn Vito. Ich denke, wir lernen uns grüße Vito. Ich habe erzählt, wo diesen Kamerafahrt, wir haben einen bezickte Kamerafahrt. So. Ich habe bedanken, für ihn zu ziehen. So, lass uns beginnen. Wir starten mit den her. Der ist der minste Squeezy ever. Ja. Den er. So. Den er rigtig, rigtig god. Men ja. Der bliver den nok 5. 5, ja. Så har vi den næste Squeezy. En unicorn, den købt i normal. Så nu vil jeg bare lige skrive den. Den er faktisk rigtig god. Den vil jeg nok give 7 eller sådan. Så har vi den næste. Halve skrive. Den er også købt den normal, den er. Ja, den er fik en, men ja. Nå, nu vil jeg bare lige squeeze den for jer. Den vil også skyde den samme, den er vist den samme, men den vil også skyde 7. Jeg vil squeeze den. Nå, så vil jeg den her. Skriv en kommentar, hvad det er, for jeg er rimelig i tvivl. Den er rigtig slå og alting. Eller rimelig. Den vil jeg give en ny. Cirka. Så har vi den her Teddy. Den købt i tomato. Tomato. Ja, nu vil jeg lige squeeze den for dig. Den er fint nok. Den er nok en 6, ikke? Den er fint, men god nok. Så har vi den her. Den er fucking slow icing. Undskyld. Nå, den er fucking slow icing. Og den der købt i Føtex. Føtex var det, ikke? Så nu vil jeg bare lige squeeze den for jer. Den er svær og lidt i stykker. Nu vil jeg bare lige squeeze den for jer. Ja, den er virkelig slår jeg sig. Også toppen. Den vil jeg give 10. Så har vi den her. Det er min yndlings squeezy. Så den vil bare lige skrive. Nå, den købt i tomato. Tomato, som den her. Nu vil bare lige skrive den. Nå, skriv også lige kommentar, hvad det her det er. Jeg synes, det ligner en lækker rol eller sådan noget. Men den vil jeg nok give en 9. Så har vi denne her kat. Virkelig populær. Eller, ja. Mange på min klasse har den. Nu vil jeg bare lige... Nå, den har købt Vertex. Nu vil jeg squeeze den for jer. Det er rimelig slow icing. Så ja, men der er sådan et hul heroppe. Det er virkelig ærgerligt, hvor der sådan kommer luft ud af. Og her. Det er rimelig ærgerligt. Nu kan jeg blive Føtex så. Og jeg vil nok blive den en 8. Så har vi den største squeezy, jeg har. Eller katbøkker, den her, den er sådan cirka, ikke? På samme størrelse. Den købt i tomato.
Und lugter. Süß. So, ja, sind wir bei der Christenfeier. Das Rind ist so weiß. So, ne? Und eine richtig coole. Da meint der Bitte und war begründet, die auch so coole. Mein Dicker, ja, fängt das richtig. So, ja. Der fängt das Lehrer in Squizzes. Her i dag. Og ja, husk at subscribe, like. Og ja, og skriv en kommentar, hvad det her det ligner. Og den der på den her. Lidt et æg, men forældre siger det lige mig et æg. Men ja. Så husk at subscribe, like. Og alt muligt andet, ikke? Og kom. Det ved jeg ikke. Så vi ses igen. Så ja, nu vil jeg lige vise alle. Hvad var det? Farvel.